Hej folkens, jeg håber jeg har det godt. Jeg har det godt selv. Jeg er blevet klippet. Ja, der kom lige nogle videoer ud her i weekenden her og sådan noget, lige et stykke tid, fordi at jeg var i København med min skole. Oh yeah. Jeg er mega træt lige nu, så det er meget svært for mig at lave den her video, men den skal laves bare lige, så I ved, at jeg stadig lever. Nej, jeg er død. Jeg lever ikke mere. Nej, det bliver godt nok verdens kedeligste opdatering, fordi jeg er så træt. Men altså, vi boede til på et eller andet vandrehjem derovre i København, og det var bare noget lort. Vi fik knap nok sovet. Det vi fik sovet, det var ikke rigtig godt for noget, fordi at vi sov bare som lort. Men ellers så var det meget fedt derovre, hvis jeg selv skal sige det, altså, hvad lavede vi? Jeg kan altså ikke huske, hvad vi lavede nu. Jo, vi var i Christiania og røg noget hash. Nej, vi røg ikke hash. Det var sådan lidt. Men ja, vi var i Christiania og går lidt rundt der. Og det er egentlig sjovt. Det sted, det ligner sådan meget af det, der er der. Det er bare sådan noget lukket pakhus, hvor det var. Men alt er i brug. Også selvom der er nogle af de ting, der bare lige er. Ja, jeg synes, det er et ret fedt sted. Ret fedt sted på en måde. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det Danmarks eneste fristad, whatever det hedder. Google det. Hvis I ikke ved, hvad det er. Og I burde vide, hvad det er, ellers er der godt nok noget galt. Og ellers så gik vi også bare rundt i København, og skulle tage nogle billeder, og bla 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 bla. Det var fordi, jeg er på medie og kommunikation, så skulle jeg sådan en fotoreportage af vand. Så fik vi taget nogle billeder af noget vand. Så var det pludselig lidt svært at finde noget med vand. Så begyndte det at regne. Så var det pludselig mega let at finde noget med vand, for så er der bare vand overalt. Fantastisk. Shit, jeg er træt. Det er helt utroligt. Men ja. Det var meget fedt dog også. Ja. Ja, det er ikke lige, hvad jeg skal sige, så ja, jeg håber, at I alle har det godt. Og ja, jeg begynder at lave videoer her igen snart, når jeg engang lige ikke er så træt. Så ja, ha' det godt, folkens. Vi ses i næste video.